Velkommen til mit hjem, bare sæt dig på min seng. Hvis jeg hælder lidt gin, ruller du så en pin. Skruer op for Curtis, for mens Mr. Mayfield mig ned, der står jeg baby, jeg kommanderer dig. Ej, giv mig 10 minutter, ikke fortære. Så fatter du, brækker af, hvad der sker. Ringer efter mere, 23.9. Jeg bringer ud fra klokken 4, face down. Ass up, Mr. Wiggenass, det gider jeg sgu ikke. Hården lidt til taljen, lange negl og høje hæl. Og så får du medaljen.